Goddag, her kommer en film med Mahitte fra jer. Filmer den? Rød? Ja. Ud igen, ud igen. Så kan du kun holde øje med den. Det skal nok holde om. Men her er være en enkelt. Han er kommet et andet sted hen. Nej, han var godt lige langt. Den var spændende. Med vand i. Vil du ikke lige lukke den her bil? Helt med den. Bare du lad mig være. Lad mig være, Jens. Lad mig være, Jens. Lad mig være, Jens. Giv et øjeblik. Ja, det kunne du tænke dig. Det kunne du rigtig nok tænke dig. Jakob, kom lige med mig ud og få nogle, kom lige med mig ud og hente knive og gafler og tallerkener. Skal du hjælpe med? Der er rødvin derovre. Er den for dig? Den er fra Julia og Julies far. Nå, undskyld. Nej. Hvad er det? En traktor? Nej, hvor er det? Er det en traktor og en bamse? Er der noget med en plastik? Det var der ikke. Og nu her, hvordan vi alle spille vil, og høre nu her, hvordan vi spille vil. Bling, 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 bling. Jakob har fødselsdag, har han jo her i dag. Jakob har fødselsdag, har han jo i dag.
3. Ulle.